optage. Så nu har jeg får ham på vilkår nu. The fuck? Fuck, jeg kan ikke finde ud af at downloade ting lige nu. Hvordan kan han kigger ikke engang på mig! Hvem hacker? Det er en hacker på Badline, som bruger aimbot. Lol. Jeg jetterklikker 14 CPS mod ham, og jeg kan alligevel ikke flække ham. Og hvordan kan man få de hits? Men jeg vil hjælpe mig med at downloade det. Der er så ikke der noget forkert. Y-hack. Ja, måske. Ej, nej, det er det hack. Star text PvP. Y-hack. Det der, det ligger jeg op på YouTube. Jeg har på Record.